det er fordi, at vi lige valgte en film til, hvad var det? Til The Fashion Post. Jeg er altid ved at komme for sent et eller andet. Og nu er det fra Dansk Dø. Det er alt for gammelt. Klokken den er 7 om morgenen, og jeg er herude på DR. Det er torsdag, jeg kom i seng alt for sent i går. Og en del af mit job er at kommentere alle mulige steder. Og nu skal jeg ind og kommentere på moden i P1 morgen. Hvor mange de her fotografer skal der til? Kiki Bing. Det er mit hold i dag. Aftens sidste show, det er herinde på Penthouse. Det står bagvendt, fordi jeg har vendt kameraet op. For sådan en gammel byrolle som jeg, som aldrig har været i byen hernede, så bliver det en first off. Klokken den er 22 nu. Jeg har været op her siden klokken 5:30. Nu er jeg i 3 studier, hvor jeg lige om lidt skal fortælle om, hvad der er sket i løbet af dagen. Og fortælle lidt om det program, som jeg lavede sidste år, som hedder Afrika er det nye sort. Det er alt for sent. Så jeg er rigtig glad for, at der er vin. Nu er jeg hjemme. Klokken er 11:30. Og jeg skal op og træne teams cardio, inden at jeg skider i programmet. Vi har lige set Pio Christensen show, og nu venter vi på, at vi skal til Love Child, og før det, der skal vi lige have nogle drinks, og så skal vi tage bedre med ham der. Jeg ved ikke, om I ved, hvem han er, men han er super stenen. Jeg er lige fra den der, efter en ekstra tøj. Jeg skal lige prøve lige at skifte tøj, og ikke at se, så skal jeg ud der. Rådhuset, hvor jeg skal arbejde senere i dag. Pick up og barn. Mellem show og gassen. Det er lækkert energi. Og modellen. For lidt det. Blok, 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 blok. Tid til skrub. Verdens bedste skrub. Det er træt hund. Rolette. Rens første location. Stil. So I guess you can go in makeup. Hair. Nej, jeg filmer ikke dig. Bare rolig. Nej, den er kørt slet ikke. Godmorgen. Sidste dag. Fredag morgen. Så. Har der vasket lidt pensler. Tid til yoga. Min yogadame sidder der. Det er mor. Skål. Fordi det her, det er jo den der video. Og nu er det slut. Gør det. Hej. Mod hun starter nu. Jeg skal lige have noget makeup på, ikke? Så. Er det ikke også du, der er klar til mod? Der er klar til færdag, ja. På vej ud til Tommy Hilfiger. Og hvem møder jeg på min vej? Hej. Skal til fashion post. Og hvem fandt jeg det der? Min Assi. Hej, Assi. Lille break. Ej, okay. Jeg får både trænet røv og position. Det er perfekt. Og her har vi bare nogle exercises. Damer også i overhovedet til Copenhagen Fashion Week. Wind machine. Wind machine. Eftersom det er modehus, så skal vi vel også snakke tøj. Og i dag så er jeg faktisk bare sådan et ja, Moncler-jakke vintage. Nirvana t-shirt vintage. Indunder. Ej, okay. Så har vi da også en lidt, ikke blonde, men lidt see-through. Så kører vi nogle jeans. Og det er nogle diesel faktisk. Jeg er lidt vild med ham der, Farmaceti der, der har overtaget. Jeg har en Valentino-taske. Og en god klassiker. Dr. Martens. Så er jeg vel aller fandme. Chaos. See you later. Og så vil I hjemme for at skifte tøj. Hør lidt Rihanna. Læg en lille glas af vino. Hey, fashion post. Oh, hello. Så vi har lavet lydprøve til Love Tales showet, som er klokken 18 i dag. Det bliver så godt. Aftensmad i dag. Står et kyllingespyd fra 7-Eleven. Jeg har slet ikke snakket om smart tøj, som jeg valgte at køre lidt søndagsagtigt. Caterpillar. Superdry. Superdry jakkesæt. Lærke Andersen. Bomber. Peace over and out. Jeg må gå hjem og se.